Vargas med en god bold. Det er også godt slået, og 1-0 til Betis. Efter 10 minutter. Og det er selvfølgelig Ruben Castro, der scorer. Hvem ellers? 13. sæsonmål af goalgetteren, der står der, hvor han altid står, det rigtige sted. Fremragende frispark slået af Vargas. Ingen markeringer modsat. Og han er ikke offside. Jeg tror, der var bolden for offside, hvis Fabian var gået efter bolden. Og ikke offside på Ruben Castro. Rigtig god i starten, og så 2-0 til Betis. Fantastisk start på kampen med dem, og det er mand, der havde en assist for 10 minutter siden, der nu scorer. Germán Pesela. Kanonstart af Sevilla-mandskabet, scorer sit andet sæsonmål. Pesela, den tidligere River Plate forsvarsspiller. Musonda, der er fuldstændig tør. Javi Lopez. Og ikke nogen offside. Og der kommer han bare braven ind i bolden. Nu igen. Musonda gør, hvad der passer ham. Og så kommer løbet fra Betella, der scorer. Uden chance for Paul Lopez. Overrasket 2-0. Godt hug. Oj, en kanonkasse af Juan Vargas. Vabe har. Han har et af de tungeste spark i La Liga. Det viser han her. Smadrer simpelthen bolden op i den nærmeste krog. Kanonmåler lukker altså også opgøret her. I Barcelona 3-0 til Betis over Espanyol. Hvilken kasse. Han blev bænket i starten af Pepe Mel, fordi han ikke er vant til at spille bak i en 4-4-2. Kom vi fra 3-5-2 i Fiorentina. Men spark til leder, det kan han, og det viser han her.